En gang var møllerne stolte symboler på dansk landbrug og innovation. De tårnhøje bygninger var et bevis på datidens håndværk, finpudset gennem generationer. Møllernes roterende vinger fangede vinds lunefulde kraft og forvandlede korn til mel for et sogn i en radius af 10-15 km. Det var et fornemt job at eje og drive en mølle, og det krævede både dygtighed og flid. Men tiderne skifter. I starten af 1900-tallet begyndte en teknologisk revolution, hvor vindmøllerne gav plads til moderne møller drevet af elektricitet eller diesel. Udviklingen skabte forandringer i vores livsstil, og et traditionelt håndværk og en vigtig del af dansk identitet var forsvundet. Arbejdet var til gengæld med ét gjort lettere, og det banede vejen for et moderne samfund. I dag står møllerne som historiske mindemærker på en epoke, der har formet vores tid og efterladt os med en arv af historie og æstetik. Det er jo egentlig utroligt at tænke sig, at her hvor vi sidder, her har det været en mølle i 350 år, måske mere. Ja, det har der nok. Der kunne sådan set, når den er så gammel, godt have været et par spøgelser, men det siger du, det er der ikke. Jeg har aldrig set nogen. Møller har haft stor betydning for mennesket igennem tiden. Møller er blevet brugt til både at male korn og til at pumpe vand op af jorden. Ordet mølle betegner en maskine, der kan findele solidt materiale i mindre stykker ved rotation. Vindmøller vides at have eksisteret fra det 7. århundrede på det sted, vi i dag kender som Irak og Afghanistan. De første stubmøller kom til Danmark i 1200-tallet. I Majbølle blev der opført en stubmølle i 1664, og den var i drift i hele 232 år, til den blev revet ned i 1896. Derefter blev den nuværende hollændermølle opført, og den står stadig den dag i dag. Men allerede i 1612 kan det spores i skatteregnskaberne, at der muligvis har stået en tidligere stubmølle i Majbølle. Men hvis der har, er resterne for længst formuldrede. De fleste mennesker boede på landet i gamle dage, og i de små landsbyer lå der altid en mølle i nærheden. Bønderne drog til møllen en gang om måneden med deres korntække, for alle havde brug for at få malet deres korn til gryn eller mel. Fordi bønderne skulle jo have foder til dyrene, og de kom jo, jeg vil tro, med få dages mellemrum og fik malet korn til deres dyr. Og det var jo det, der var vigtigt. Og hvis de ikke kunne få det, så havde de altså et problem hjemme på gårdene. Fordi dengang var der jo ikke elektricitet ude på gårdene. Eksempelvis som hestene, det er jo derfor, vi har 2 havrevalser her på møllen også. Fordi hestene skal have valset sin havre, ellers så går det lige igennem og ud i den anden ende. Det er gråsboerne selvfølgelig glade for, men det er hesten jo ikke. Hvis vi skruer tiden tilbage, oplever vi en møller, som havde et særdeles vigtigt arbejde i lokalsamfundet. Mølleren styrede det overordnede arbejde i møllen og på gården. Han forhandlede med kunderne i møllestuen, og i travle perioder hjalp han selv til med at arbejde på møllen. Mølleren havde monopol på fremstilling af mel, og derfor var alle bønderne forpligtet til at anvende den nærmeste mølle. Mølleren og hans familie havde en højere status i samfundet på landet, og mølleren havde ofte vigtige poster i landsbyen, og han var bedre uddannet end de fleste. Mølleren var en meget velhavende mand. Du kan forestille dig bare, at møllen her, da den blev bygget, så kostede den 2.000 rigsdaler at bygge. Det var jo ikke hver mand, der kunne det, fordi det var mange penge dengang. Jeg har ingen anelse om, hvad det skal være omregnet, men det var mange penge dengang. Så mølleren, han var sammen med skolelæreren og præsten. Det var de holdende mænd i byen. Den gamle møller, han var jo kombineret møller og bager. Fordi i gode gamle dage, der fik møllerne jo deres løn som en eller anden procentdel af det mel, de malede. Og så var det jo fint for mølleren, at han også var bager. Nu kunne han bruge dette mel til at lave brød, og dermed få penge i kassen i stedet for. Fordi ellers så var det jo meget af det, de lavede, det var jo en eller anden tiendedel, man fik i betaling for mølleren, for at male kornet. Når bonden han kom med eksempelvis 10 sække korn, så vil jeg tro, at mølleren han fik måske en kvart sæk korn for at male det. Men til gengæld, hvor meget malede han så om dagen? Det var jo ikke 10 sække, det var måske 100 sække, han malede om dagen. Så
Så det har selvfølgelig hængt sammen, men hvad præcis han har fået af den mængde, ved jeg ikke. Under mølleren var møllesvenden, som styrede den daglige drift og tog sig af de praktiske opgaver og oplærte lærlinge. En møllerlærling var en dreng på 13-14 år, som tømmer kornsække og fejrer arbejdspladsen. Efterhånden som han lærer mere, får han flere opgaver. Møllerkonen sørger for hjemmet og husholdningen. Alt hvad der angik mad, køkken, høns, køkkenhave og børn var hendes ansvar. Pigen i huset hjalp til med madlavning og husholdning samt rengøring. Livet på landet var styret af naturens gang og årstiderne. Heldigvis var det sådan, at når der var travlt på møllen, var der ikke så meget arbejde på markerne og omvendt. Men arbejdsdagene kunne være rigtig lange, og mølleren havde jo også sin egen jord at se til, da han jo var selvforsynende. Ved du, hvordan en dag var for en møllersvend? Ja, det ved jeg sådan set, fordi dengang der rigtig var gang i møllen, der var de gerne 2 mand, og de arbejdede faktisk næsten døgnet rundt, fordi de skulle tage hensyn til, det kunne også blive stillevejr indimellem. Det kunne de godt lide. Ja, det kunne de. Var det et strengt arbejde at være møllersvend? Ja, det har det muligvis nok været. For det eneste, de skulle jo fare op og ned ad trappen, først at hælde kornet på, så siden ned og tage det fra igen, og det foregik jo ustandsligt. Så de tager trapperne nogle gange. Hvor stor en del af året arbejdede man heroppe? Det gjorde man faktisk, så vidt jeg ved, at det er der ikke tvivl om hele året rundt. Husk på, dengang der var der kun møllen, der kunne male, så der kom rigtig mange til mølle. Din farfar, Han overtog den mølle, der står her i dag. kan du huske, hvad han hedder? Og måske også, hvad din farmor hed? Ja, han hed Møller Jens Rasmussen, og min farmor hed Sissel Rasmussen. Og det var i og for sig hende, der var havde hjemsted her på møllen, og min farfar kom udefra som møllersvend, og de blev så senere gift, og så overtog min farfar hele stedet. 2 heste hørte der til her, og 4 køer, og en bunke gris, og i tusindvis af rotter. Jeg har prøvet en nat at sætte fælde op hernede under. Der 2 fælder, der var 24 rotter i næsten rundt. Arbejde på en mølle var ikke ufarligt. Der kunne opstå mange forskellige situationer og ulykker. Sker det nogensinde, at sådan en mølle, den løber løbs? Er det sket på den her? Nej, det har jeg aldrig hørt om. I min farfars tid var han meget påpasselig med at gå sig efter. Det, man skulle passe mest på, det var, hvis der trængte torden op, så kunne det godt løbe for stærkt. Og så kunne man. Det har jeg hørt om, og det har alle mennesker nok hørt om. Der var mange møller, der brændte i gamle dage, og det har sikkert været for det, hvis de løb fra dem, så kunne de ikke bremse det, for det er træ mod træ, og det kunne også blive varmt. Ja, det er ligesom en tændstik næsten. Fuldstændig. Det tog ikke lang tid at male en enkelt sæk korn, men der var mange sække korn. I møllestuen kunne man møde andre bønder og mølleren, høre nyt om, hvad der rørte sig, drikke øl og ryge tobak, mens de fik malet deres korn. Sig mig lige, når nu folk de kom til mølle, så gik der vel også en vældig snak. Gjorde der ikke? Det tror jeg nok, der gjorde. Det tror jeg nok, fordi dengang har jeg fået meget mere tid til at snakke, end de har i dag. Og enten så snakkede de på vores mejeri, eller hen i brugsforeningen, eller hen hos smeden, eller ude på møllen. Ja. Sådan. Det var sådan set sladderstederne. Ja, det så var der vist ikke tvivl om. På Majbølle Mølle var der rigeligt med plads til at møde landsbyens bønder, men der var samtidig også mange processer, der skulle spilles sammen for at kornet blev malet og slutprodukter kunne blive leveret. Hvorfra fik nu møllen kornet leveret? Hvilket område kom det fra? Ja, fra den omliggende gård, fra det, som blev kaldt Majbølle Sogn. Der var jo mange, og de kom jo, de store gårde, det kan jeg huske fra barn, de kom jo med en 18-20 sækker gangen, og så kom de igen om 14 dage med det samme, og så fik det andet med tilbage igen. Sådan gik det til. Nedenunder, det var så der folk de kunne køre ind med kornet. Og der hvor vi kommer ind ved de store porte, der var en port i begge sider, så de kunne faktisk køre igennem. Og så kunne de komme hen lige på den lempen, du ser derhen, og der var det så, de hejste sækkene op, og de hejste dem faktisk ned igen. Ja, for ellers så havde det da været ulideligt arbejde for de møllersvende, som skulle slæve kornet op og ned. Det gjorde de ikke. Det har jeg aldrig hørt om, at de bare deroppe ad trappen. De brugte hejsværket. I første omgang blev det hejst op til det første loft, og det kaldte de kornloftet. Det gjorde man i kraft af hejseværk, som var installeret, også som møllen kunne trække. Ja. Og så hejste de det heroppe, hvor vi nu sidder, på det vi kalder kværnloftet. Og så løb det ned på sækkeloftet igennem og fyldte sækkene. Udover det, så var der også stor handel med majs og hvede, som de
have opmagasineret dernede i jeres. En mølle var ikke bare en mølle. Man kunne få malet mange forskellige typer produkter hos mølleren. Forskellige møller lavede forskellige ting, alt afhængig af, hvad der var afsætning for på det pågældende område, alt efter hvad der var muligheder for. Altså dengang var det jo også penge, der fik det hele til at køre rundt. Og sådan har det også været med møllerne. Når den ene produktion blev urentabel, så måtte man finde på et eller andet, og det er jo det, hele udviklingen af mølleriet har gjort. Det er, der er hele tiden sket noget nyt. Der er hele tiden kommet nye indtryk fra hovedbyerne, altså Hamburg, Flensborg, København, Stockholm lidt til delt, og så England. Men den her mølle, der kunne man få malet lidt af hvert, ikke? Den her mølle har lavet mel til bageriet, som er her ved siden af, som stadigvæk fungerer. Og så har den lavet kundeformaling til skråning til grise. Og så har den valset havre til heste. Det har været dens hovedopgave. Kan du sige mig, hvor lang tid varede det at male en sæk, skal vi sige havre? Det tog sådan set ikke så forfærdeligt lang tid. Når det blæste godt, og det kørte som det skulle, så var sådan en sæk ret hurtigt fyldt. Et kvarters tid eller sådan noget? Nej, jeg tror ikke, det tog så lang tid. Det var staten og kongen, der bestemte, hvem der måtte drive mølle og hvor de måtte ligge. Men i 1862 blev mølleværvet sat fri, og alle havde lov til at købe eller bygge en mølle. Derved kom der fri konkurrence. Den hollandske mølle nåede til Danmark allerede i 1619, bygget for Christian den 4. Men først i slutningen af 1700-tallet blev den hollandske model udbredt til resten af landet. Den gamle stubmølle i Majbølle blev revet ned i 1896, og en stor ny hollændermølle blev bygget. De hollandske møller udkonkurrerede hurtigt stubmøllerne og var en del af den teknologiske udvikling i 1800-tallet, og det bidrog til en mere effektiv udnyttelse af landbruget. Men Majbølle Mølle, den er nævnt for første gang i 1612 i nogle forskellige historiske kilder. Ja, det er stubmøllen. Altså der har været møllested her siden 1612, men den her mølle er betydeligt nyere. Godt. Det er altså gammelsvind, vi har med at gøre under alle omstændigheder, ikke sandt? Hvis vi lige skulle ridse principperne op, hvad kendetegner en hollandsk mølle? En hollandsk mølle er en mølle, hvor kun møllehatten drejer, til forskel fra stubmøllen, hvor hele møllen drejer. En stubmølle er for så vidt bygget over en stub, kan man sige. Det drejer sig om på en mølle, det er jo for vingerne om i vindsiden. Og efterhånden som møllerne blev større, blev stubmøllerne for svære og besværlige at med at gøre. Og derfor så vandt de hollandske møller indpas. Majbølle Mølle har i forhold til de andre møller, som stadigvæk er på Lolland Falster, der er Majbølle Mølles volumen, altså størrelsen af den, det er faktisk den største, vi har hernede. Og hvis man kigger den i forhold til stubmøllen, som vi også har nogle stående rundt omkring, så er denne her jo nok måske 5, 6, måske 10 gange større i volumen, og dermed også plads til flere kværne inde i systemet. Selve møllens konstruktion var en sinderig teknik for datiden. Der var nogle dygtige mennesker, der havde gjort sig nogle tanker omkring effektivisering. Vi kigger nærmere på Majbølle Mølle. Hvor mange etager er den i? Den er faktisk i 2 etager. Det vil sige, så er der selve hatten, hvor vi kan se, at alle kamhjulene sidder. Men den regnes vel nok ikke som en etage. Og nu er vi så kommet op i toppen. Hvor står vi sådan mere præcist? Vi står på hatloftet, umiddelbart under hatten, og kigger op i selve møllehatten. Og hvad er det, vi ser? Vi ser fingerakslen lige ret frem for os, og vi ser hathjulet med bremsen, altså det, der hedder persen på fagsprog, og så ser vi kronhjulet. Hovedakslen, den hviler på selve hattens konstruktion, og har egentlig ikke nogen forbindelse. Ligesom møllehatten, den ligger ganske løs oven på selve møllen. Hvis der kom en stor kæmpe, så kunne han løfte hele møllehatten af og kigge ned i møllen og sætte møllehatten på igen. Den ligger helt løst ovenpå. Men midt i centrum går der en stor aksel ned, som formidler kraften længere ned i møllen. Hvor står vi så nu? Ja, nu er vi gået lidt ned af trapperne, og nu står vi på noget, som nogle steder bliver kaldt lorisloftet, andre steder lodderiloftet, andre steder lotteriloftet. Hvad betyder det? Det betyder, at det er det loft, hvor mekanikken, altså gearkasse og ophejser, det befinder sig på. Hvordan skifter man gear? Det gør man faktisk ikke, men man kobler maskineriet til eller fra ved at flytte nogle akslerne til og fra det store hjul, alt efter hvad maskineri man vil benytte. Altså der har været flere
muligheder. Man har ikke kørt med alt gradet på én gang. Man har på et tidspunkt brugt nogle maskiner, og på det andet tidspunkt brugt noget andet maskiner. Hvad betingede, at man brugte den ene maskine frem for den anden på forskellige tidspunkter? Det gjorde jo, det kom jo an på, hvad der var kommet til mølle. Altså hvis der kom en, der skulle have valgt noget til en hest, så var det jo havreknuseren, der skulle i gang. Hvis der kom en, der skulle have malet noget til nogle øbgriser, så var det jo kværnen, der skulle i gang. Nu er vi så gået en etage ned, og hvor står vi nu? Ja, vi er igen kommet ned på kværnloftet, og det her er den formalingen, den sker. Og hvordan er kværnene indrettet? Det er 2 sten, hvor den ene ligger fast, og den anden kan drejes rundt. Sådan en sten, kunne den holde et års tid? Den holdt mig længere. Jeg har ikke oplevet, at den er blevet fornyet, men de blev slidt. Når du har ikke set nogen kasseret heller? Nej, faktisk ikke. Men det er egentlig mærkeligt, for man ser rundt omkring mange steder, at der står møllesten. Det har der også nok været her. Jeg er sikker på, at i min fars tid, der havde de nogen, der stod ude i haven til havebord. Det var meget brugt dengang. Og den her mølle, den har haft 3 muligheder. Så den har både haft vind og el, og den har også haft en kværn i bunden af møllen, som har været trukket af en dieselmotor. Er det ikke usædvanligt, at en mølle har haft så mange muligheder? Jo, det er lidt usædvanligt, for normalt så er den hjælpekraft, der har været, det har været dieselmotor fra starten. Men her der er det bevaret, og det er også en af tingene, der er godt ved den her mølle, det er, at man kan se alle udviklingstrin i møllen. Okay, godt. Lad os prøve at dreje vingerne på Majbølle Mølle. Okay, hvad laver du her? I dag der skal vi have rykket møllens vinger, for at når de står sådan, så trækker vandet jo ned af vingeakslerne. Og så skal vi jo have det vendt lidt sådan, så det ikke samler sig på den samme vinge hele tiden. Og for at gøre det, så starter jeg med at løsne bremsen, sådan så vi kan dreje vingerne rundt. Løft stangen ned, og så følger vi bremsen over på den lås. Så er møllen låst op. For at vi kan flytte møllens vinger, er vi nødt til at skille stenene i kværnen ad. Der vil være for stor modstand, altså det simpelthen vil være for tungt at skulle flytte vingerne, når stenene i kværnen er samlet. Det gør vi simpelthen bare ved at trække sådan ned her, så er stenene låst fra hinanden. Det første mølleren skulle finde ud af var, hvor vinden kom fra. Så skulle vingerne derefter drejes rundt, så vinden kom lige på vingerne. Nu sådan nogle vinger, før I begynder at sætte dem i gang, så bliver der trukket sejl ud på den. Og hvordan gør man det? Så kører man hver vinge ned, og så ruller man sejlet ud, og så sætter man sejlene på. Hvis det ikke blæser så meget, så sætter man hele sejlet på alle 4 vinger. Men hvis det nu viser sig, at det blæser rigtig meget, så ruller man dem halvt op, og så kører for så vidt med halve sejl. Kan den godt køre, uden at sejlene er sat på? Det kan den i hvert fald i øjeblikket, hvor vi ikke maler. Ja. Men dengang vi malede, der havde den jo modstand. Nu med hensyn til vinden, eller møllen, ligger den godt med hensyn til vinden? Den er bygget på det laveste sted i kommunen, og hvorfor den er det tør jeg ikke sige. Det er muligvis, fordi han lå stubmøllen, og så var det vel naturligt, at han byggede den nye mølle på samme sted. Opfindelsen af møllen betød, at mennesket kunne bruge andre energiformer end deres egne kræfter. Vindkraften skabte udvikling i samfundet. Dampmaskinerne begyndte at erstatte vindmøllerne i midten af 1800-tallet, og i slutningen af 1800-tallet begyndte elektriciteten at blive brugt som ny energikilde. De samfundsmæssige konsekvenser af industrialisering var komplekse. På den ene side førte det til øget produktion og økonomisk vækst, men industrialisering førte også til, at folk flyttede fra landet til byerne for at arbejde på fabrikkerne. Det førte så til en øget social ulighed, da fabriksejerne tjente mange penge, mens arbejderne ofte levede i fattigdom. Så kom elektriciteten her til omegnen, og så var der mange af de større gårde, som holdt op med at komme, fordi de kunne male selv. Da møllens storhedstid var forbi omkring ved 1920, så var de jo så på det tidspunkt klar over, at det gik baglæns med mølleriet. Der begyndte de at køre ud med vogn med korn, som de havde malet, og så fik folk spurgt, om ikke de dog kunne bage lidt brød og tage med også. Så
begyndte de i det små at bage brød og tage med ud, når de var ude med korn. Og så fandt folk ud af, at det var egentlig dejligt nemt. Altså vi kan jo se gamle Ford lastbiler, gamle hestevogne har vi jo billeder af, med Majbølle Mølle på. Og han var ovenikøbet berømt for sin kransekage hernede. Så det var jo virkelig et af de store trækplaster, når der var fester og gæster omkring det hele her. I nogle år kørte vi her i selve Majbølle by, som vi kaldte det dengang. Og det var sådan, jeg ved ikke, måske 30 steder eller sådan noget. Og det kørte vi så om eftermiddagen for at aflaste den store brødtur. 100 steder, det var meget almindeligt, vi skulle besøge hver dag. Der skulle snakkes mange steder, og der skulle snakkes kort. Ja, det skulle der. Nogle gange så blev man budt på kaffe, og det havde man ikke rigtig tid til. Kunne det ikke samtidig være nogle basketure at komme ud på? Det kunne det i høj grad. Krigsårene, der havde vi en ældre mand, som brugte og kørte i bil, indtil krigsårene kom. Der kunne det jo ikke lade sig gøre at køre med bil. Der kørte de nogle år med hest, men de blev altså gennemført. Og det gjorde de? Men de blev pakket godt ind. Særligt ham, der skulle sidde og køre hesten. Der kunne temperaturen jo godt være nede omkring ved de minus 20 grader. Det er meget nemt. Og det har været nogle hårde ture. Bagte I andet end rugbrød her? De startede med at lave brød, og så var det fortalt, at min far var så klar over, at der var efterspørgsel efter franskbrød og kage i det hele taget. Er du så uddannet konditor? Nej, ikke konditor. Jeg tror nok, jeg må nøjes med at kalde mig bager. Men du har lavet nogle stænger wienerbrød? Ja, det har jeg. Hvert tilfælde. Så skete der sådan set det samme som der skete på møllen, at det også stod af at være landbager. Hvornår har bageriet her sidst været i funktion? Hvornår har ovnen været varm sidst? Det er cirka 10 år siden, vi slukkede og lukkede. Var det ikke en trist dag? Jo, det kan man godt sige, men på det tidspunkt var jeg jo også begyndt at komme lidt op i årene, og vi har ikke på nogen tidspunkt forestillet os, at det kunne afhænde til nogen andre. Forbrugsvanerne er helt anderledes. Folk køber stort ind, brød køber man i supermarkedet. Det skyldes vel faktisk, at der kom traktorer herud på landet og andre landbrugsmaskiner. Det gjorde det vel nok. Det blev i og for sig urentabelt til sidst. Det var egentlig det, der skete. Det er jo alle små forretninger ude på landet. Nej, men det er jo sørgeligt at se, hvordan landsbyerne de forsvinder. Alligevel så ser der mange mennesker hen til dig og siger, bare vi dog boede der. Men tror du, der kommer nogen herud og bor igen? Det afhænger vel af, som det tør jeg ikke spore om, havde jeg sagt. Det gør der jo nok, fordi mange vil jo gerne bo på landet, og så i kraft af, at de kan transportere sig selv på en nem og hurtig måde, så kan de bare arbejde et andet sted, hvis det er arbejde. På landet gik tiden lidt langsommere, men en ulykke kommer sjældent alene. I 1942 brækkede en vinge på møllen og faldt ned over bageriet. Du sagde, at du var 15 år. Der skete der noget med møllen. Hvad var det? På det tidspunkt var der en ung mand, som i min fars tid, som passede møllen, som sådan set ikke var uddannet møller. Og han glemte altså at se efter, at der trak en torden op. Den blev den fra, så knækkede vingen. Du siger, den knækkede? Ja, den knækkede op i aksen. Og senere blev den jo så ikke bygget op, for der var det jo efterhånden ved at være passé med mølleri. Og den var lidt rivningsværdig. Men så var det, vi fandt ud af sammen med nogle andre interesserede, at den kunne måske bevares, hvis det kunne lade sig gøre at sætte den i stand. Og vi havde så mølbyggeren og Nationalmuseet ned og se på den, og de sagde, at den var bevaringsværdig, hvis vi var i stand til at ofre de penge, som det kom til at koste. For de sagde med det samme, de havde ingen penge til det, men de ville gerne stå med råd og død. Og det gik så i gang, og så blev det altså lavet som beskæftigelsesarbejde, og så blev vi meget tilgodeset af fonde og banker og deslige. Det tog vel nok en mindst en halvsnits år at sætte den i stand. Jo, men i dag så står den der også meget fint, synes jeg. Majbølle Mølle stod rigtig pænt som turistattraktion lige indtil stormen i 2011. Det mener jeg, det er bestyrelsen og medlemmerne, vi er jo ikke møllere. Vi er amatører, som forsøger at gøre noget godt for møllen. På et tidspunkt under stormvejr, så sprængte stormen de fastgørelser, vi havde til vingerne. Da jeg bor tæt på møllen, stod op nytårsmorgen, så stod møllen og kørte baglæns. Det skal den jo officielt ikke kunne. Så den havde sprunget en 4-4-bom, som egentlig klapper og gør, at den ikke kan køre baglæns. Og så lugtede der ellers af brændt træ herovre, fordi bremsen var jo stadigvæk koblet til. Og bremsen, det er jo 3 mod 3, det er jo faktisk en parkeringsbremse i stedet for. Så vi måtte have beredskabsvæsenet ud. Vi vidste jo godt, at vi skulle bare dreje hatten væk fra vinden, fordi det blæste jo stadigvæk. Men da det hele det store ruskede, så tog vi jo altså ikke begyndt at slippe de kæder, som holdt det hele.
Så beredskabsvæsenet var ude med en masse mænd og noget tovværk, og så bandt de den fast der, hvor de kunne. Så flyttede vi kæderne, og så kunne vi sætte kæderne på, og så gjorde vi det hele indtil den kom ud af vinden og stoppede. Det er den eneste måde, du kan stoppe det på. Når møllen står stille, så skal den helst stå med front mod vinden. Fordi så blæser akslen ind på plads igen, hvor den hører hjemme. Fordi akslen, den ligger egentlig bare ned i et bundhul. Og det havde vi så ikke lige været opmærksom på, så lidt, efter min opfattelse, så var møllen blæst 2 cm ud ved den ene storm og 2 cm ved den næste storm. Og da vi ikke havde fået kørt møllen, fordi når møllen kører, så kører den jo automatisk i hul igen, i bund igen. Men da vi ikke havde fået den kørt, så slap hovedakslen op ved vingerne, og dermed så vippede vingerne, så vingerne de gik ned på omgangen, og bagenden af akslen gik op gennem kuplen. Det var et kæmpe arbejde at få sat møllen i stand igen, og der skulle rejses virkelig mange penge. Et lille samfund kæmpede for at bevare deres historiske varetegn i byen. Har der så vist sig, at der er kommet nogle folk, der har været interesseret i at se restaureringen? Ja, der kom jo der for så vidt mange under restaureringen. Vi var så heldige, at vores møllebygger han fandt en træstamme, som lå på Nysted Savværk. Den var fældet 10 år før på Knuthenborg. Da vi så var nede på Nysted Savværk og se den blive skåret, fordi vi var jo lige så nysgerrige som alle mulige andre, så skar de 2 cm af den her stamme på en stor kævlesav, de har dernede. Og safterne de rendte ud af den, selvom den havde ligget 10 år. Når de havde skåret de 2 cm den ene side, så gik møllebyggeren forbi med luppen og kiggede alt det her ned igennem og sagde god for den, så blev den vendt en kvart omgang. Så skar man 2 cm igen. Og det blev man så ved med, indtil selve stammen var firkant 60 x 60. Den kostede 70.000 kroner for den stamme. Nu er den ikke tilpasset. Nu er den bare groft skåret. Restaureringen af Majbølle Mølle var i fuld gang, og tiden nærmede sig snart til fremvisningen af resultaterne efter hårdt arbejde. Ja, på Majbølle Møllelavsvejen, der vil jeg gerne erklære Majbølle Mølle for åben for besøgende i hver weekend efter en gennemført restaurering af møllens indre. Restaureringen er ikke helt færdig, og derfor vil den officielle indvise først finde sted den 1. juni kl. 11. Det eneste, der mangler nu, det er så vores mål til næste sommer, nemlig Estes Vinger, så hele værket for alvor kan komme i gang. Den mangler jo vingerne. Hvornår kommer de på? De kommer på den 4. juni 1988 kl. 10. Men ellers er det meningen, at den skal stå som varetegn på Majbølle, eller hvad? Ja, det skal den jo da i hvert fald, og den skulle da også gerne bruges. Det var jo da meningen med at lave en mølle. Selve møllen, da den blev genindviet, skal vi sige, efter den blev restaureret i 86-88, samtidig med at tunnelen, Guldborgsundtunnelen, blev indviet, så kom prins Henrik, han kom forbi her og klippede snoren til genindvielsen af møllen. Og så havde den daværende formand, han havde fundet ud af, at hvis prinsen kunne komme og døbe den, det ville være en stor begivenhed, det var det også. Men samtidig så havde de fundet ud af, at de kunne ikke få ham til at komme sådan lige uden noget videre. Det kan man ikke sådan bare lige. Men hvis nu de døbte møllens navn om til prinsens mølle, så kom han nok, og det gjorde han også. Men det var folk her omkring, de var højlydt utilfredse med, at den ikke skulle hedde Majbølle Mølle mere. Men møllen hedder altså Majbølle Mølle. Den hedder ikke noget andet. Fordi dengang ville man have, at den skulle have et andet navn, og det faldt ikke god jord. I dag står Majbølle Mølle smukt som byens varetegn. Fra motorvejen ses møllevingerne rage op over trækronerne. Møllen fungerer i dag som byens kulturhus, hvor der bliver afholdt koncerter, udstillinger, foredrag, fester, julearrangementer, møder og sågar ølsmagning. Altså den type arrangementer, vi kører rigtig meget med, det er nogle musikarrangementer, og det er sådan forskellige genrer. Og så møder folk op og har et par hyggelige timer og får et glas vin og en øl og får snakket med deres naboer. Keep on giving. Soon it will come back to you. Keep on passing. I møllen bruger vi også til for eksempel at holde julemarked, og vi holder altid åben mølle.
Det er en landsdækkende aktivitet, den åbne mølle, og der prøver vi at... vi åbner selvfølgelig møllen, så folk kan komme og se den, og så laver vi nogle aktiviteter rundt omkring møllen herude. Og det kommende arrangement her i juni, der vil vi prøve at lave en bazar, simpelthen hvor vi prøver at få nogle effekter ind og lave sådan en god gammeldags aktion. Og med det henblik er selvfølgelig at skaffe midler til møllen. Men jeg tror, det er et vigtigt for lokalområdet, at man har sådan et aktivitetshus, som vores mølle er. Fordi det er et samlingspunkt, man har mulighed for at samle lokalbefolkningen. Og at det så er i sådan en gammel mølle, der har noget kultur og har noget krop, det gør bare oplevelsen at være her meget bedre. Vi har gjort meget ud af ikke at gøre det for sterilt hernede, sådan så at man føler nærmest, at man træder ind ikke i møllerens gamle stue, men at det ikke er sådan et high-tech cafémiljø, når man kommer herned. Og det er det, vores, i hvert fald dem, der lejer møllen til private fester, siger, der er sådan en god sjæl og hygge hernede. Det er en turistattraktion. Vi sælger Majbølle Mølle som et varetegn for Guldborgsund Kommune, fordi den er placeret, som den er, ud til motorvejen. Vi har gæster, der kommer, fordi de ser den fra motorvejen og tænker, den skal vi ind og se. Vi har gæster, der kommer, fordi de bor op på vores motel. Og vi har nogle gange folk, der kommer i sådan en hel familie. Nu har vi kørt forbi så mange gange, nu må vi ned og se den. Og vi oplever, når vi har åben mølle hele juni måned, at der kommer turister forbi. Og nogle gange hører vi, at turisterne er interesseret i forskellige møller, og derfor nu er det så Majbølle Mølle, de skal besøge. Industrialisering efterlod en masse smukke bygninger i landskabet. Bygninger og monumenter, der mange steder i dag bliver brugt til kulturhuse og forsamlingssteder, og med lidt held kan minde os om, hvor vi kommer fra.